Alex. Velkommen tilbage til vores modded 1.15 Let's Play her. Siden sidste afsnit har jeg arbejdet en hel masse på det her rum. Man kan ikke rigtig se det, men jeg har brugt en masse tid på den her, selve spawneren. Lad os lige se. Jeg har også endelig lykkes mig at lave en Silk Touch hakke. Jeg har enchantet så meget. Se, jeg har alle dem der, og ikke dem der. Dem der, dem der, dem der, og jeg har en kasse mere eller andet sted, før jeg fik en Silk Touch. Det er simpelthen så svært at få, men det lykkedes mig at få en endelig, fordi jeg tænkte, at jeg skulle bruge nogle, hvad hedder de her, turtle eggs. Turtle, dem her, dem kan man nemlig bruge, hvis du laver for eksempel en guldfarm ovenpå taget af nether. Der kan du få sammen med pigmenten til at gå efter dem her, og så falde ned og få deres ting på den måde. Så hvis jeg på et tidspunkt vil lave en guldfarm, så skulle jeg bruge de der turtle eggs, og så er det også bare rart at have dem. Men XP-farmen her, min mob-farm, den har jeg lavet lidt om, som I kan se. Der er rent faktisk lys herinde nu. Så hvis vi lige prøver at gå ind, jeg skal lige have den her hakke på der. Jeg har orden i mine ting. Min silk-touch, den kan komme herind, fordi den skal jeg ikke bruge hele tiden. Derind, okay. Så kan vi lige prøve at gå herind. Som I kan se nu, det der nede, det er det samme, men nu har jeg lys hele vejen rundt her i kanten. Og jeg har lamper i loftet her rundt langs spawnerne. Og det var fordi, jeg ville prøve at se, om jeg kunne lave en måde at slukke for den her, så de ikke spawner. Det kan I se, det gør de ikke lige nu. Selvom der er 8 spawner derinde lige nu. Men det var ikke nok, så jeg blev nødt til at lave en dispenser deroppe med lava i. Sådan så når jeg aktiverer det her, så... når de røg herind. Ups. Okay, vi må lige tage to nye. Det, jeg skal nok forklare, hvad det der er lige om lidt. Så det jeg har gjort, det var... Hvor er det hen? Heroppe. Jeg startede med at lave det herop, så jeg har bare lavet lys her ned igennem loftet. Og så er der et håndtag hernede, det er lige ved siden af spawneren. Og så signal, det går også den her vej nedenunder. Og så hele vejen derind i siden af spawneren, hvor der var de der lamper hele vejen rundt. Det her, det er mit storage system her, vi er om bagved nu. Så jeg har bare lavet sådan, så når jeg hiver det her håndtag, så kan jeg... var det den forkerte vej? Hvordan kommer jeg ud? Hjælp! Så når jeg hiver det her håndtag, så slukker jeg simpelthen for lyset herinde. Men jeg skal hive det 3 gange, fordi jeg har ikke sat en monostable circuit op for at samle den der lavaspand op. Så jeg skal hive den 3 gange. 1, 2, 3, sådan. Så slukker det hele, og så begynder de at spawne derinde, som I kan se. Og hvis vi slår de der bounding boxes til, så kan I også se, at nu begynder de at vælte ud. Nu skal jeg lige passe på, at de kommer her lige om lidt. Dernede. Og der kommer simpelthen så mange, jeg har 8 spawner derinde. Jeg kan putte flere derind, og det tror jeg også, jeg vil gøre på et tidspunkt. Men nu skal I så prøve at se, når de kommer hertil. Den hernede, det her, det hedder en player damage trap. Den snakkede vi om sidste gang. Det er den, der er her. Den lykkedes mig at lave. Den er ikke så svær at lave. Jeg har heldigvis fået et par phantom membranes på et tidspunkt. Og så var det bare black dye og nogle sten. Og så kunne jeg lave dem. Og det gør, det er, at når de kommer ned, så lander de på den her. Og så tager de skade og dør, og så får jeg XP'ene, som I kan se. Så jeg behøver ikke engang at slå dem ihjel. Så har jeg lavet den, der sidder her på. Det er en enderhopper. Enderhopper. Sådan en her. Så jeg har brugt lidt enderpearls på det. Og en hopper og noget obsidian. Og det den gør, det er, at den samler items op og putter ind i et inventory ved siden af. Her har jeg så lavet en af de her transporter pipes. Den kan jeg slukke for, hvis jeg ikke vil have, at den skal suge alle de her items ud. Og det her, det er en trash can. Så alt, hvad der bliver puttet herinde i, det bliver bare voidet, det bliver destrueret. Så hvis jeg vil have et eller andet specielt, hvis jeg skal farme et eller andet for eksempel, så kan jeg bare slukke for den her, eller så tænder jeg for den, og så tager den alting ud og putter hernede i. Så kan I se, alt der bliver genereret her, det bliver bare smidt i skraldespanden. Men nu får jeg simpelthen en hel masse XP, uden jeg behøver at gøre noget. Lige slukke for den igen. Sådan. Så der kommer lava ned derinde. Og så kan jeg bare stå her AFK i 10 minutter, og så kommer jeg tilbage, så er level 60 eller 70 eller sådan noget. Så det er rigtig nemt. Jeg har også prøvet... Nej, jeg skal lige tænde for den igen, faktisk. Sådan der. Jamen, jeg har også lavet noget andet. Lad os prøve at se, hvor er den henne. XP. Den her. En experience pylon. Og hvis vi lige prøver at kigge på den. Det er endnu ikke nogen svære ting. Vines, en fire charge, det kender I måske godt. Og noget nether brick. Den her, den er lidt speciel. Der skal jeg bruge noget mere magma cream, nogle flere fire charges, og så bare redstone og bones her. Så de er ikke svære at lave, de her. Så jeg har lavet en af de her experience pylons, og det den gør, det er, at hvis jeg sætter den her for eksempel, så vil den samle al XP'en op her i nærheden. Hvis jeg højreklikker på den, så kan I se, 86 er der i den nu. XP bobler.
116. Jeg kan ikke tage dem ud herindefra. Det man skal gøre, det er, at jeg skal tage sugar fra sugarcane. Sådan. Og så højreklikker jeg på det her. Og nu skal vi lige slukke for den der. Sådan. Så højreklikker her på, og så genererer den så de her, hvad de hedder? Dem her Experience Confection. Og når jeg så spiser dem, så kan I se ned på min XP-bar. Så er det ligesom potion eller bottle of enchantment-agtigt. Men jeg kan egentlig bedre lide at stå og samle det op selv. Sådan. Der er ikke noget af det der, vi skal igennem. Så kan vi godt få det hele smidt ud. Men jeg prøvede nogle forskellige ting for at se, hvad der gjorde hvad. Og sådan. Så. Og det er det, jeg har brugt rigtig lang tid på. Jeg slukker den lige igen. Og så er selvfølgelig enchantet en hel masse. Så herovre bagved har jeg gravet ned, fordi jeg tænkte, at nu er vi i et nyt område. Vi er gået ikke så langt, men alligevel et godt stykke væk fra vores starterhus, som var derovre. Og så kiggede jeg på Slimefinder-appen. I kan bare søge på Minecraft Slimefinder, så skal I have jeres seed. Og så fortæller den jer, hvor der er slime chunks i nærheden. Og så fandt jeg nogle her, hvor der var fire chunks sammen, og så har jeg gravet dem ud. Og nu kan jeg så komme hernede. Der er næsten altid en slime hernede. Jeg skal selvfølgelig bare have lyst en masse caves op i nærheden, så bliver det bedre. Men den her, den er allerede meget bedre, end den jeg havde derovre ved den anden base. Ved det andet hus. Sådan. Så jeg kan se, det er lynhurtigt lige at få nogle slimes, hvis jeg skal bruge dem. Jeg kan også sætte en farm op hernede, og det gør jeg nok også på et tidspunkt. Og jeg har flyttet beacon herned, fordi at jeg skulle grave alt det der ud, og så går det går meget hurtigere. Så er jeg ude og gå omkring og kigge mig omkring, og så fandt jeg den her. Det er en af de her waystones, og nu kan jeg så teleportere op og ned fra slime, op til basen her, og så ned til slimechunken. Og så også tilbage, jeg kan også teleportere over til worldspawn. Det koster 3 levels, men slimefejren er gratis, fordi den er så tæt på. Jeg ved ikke helt, hvordan den regner det ud, men det er rigtig fedt, at jeg kan teleportere frem og tilbage, uden det gør noget som helst. Det er virkelig fedt. Den sidste ting, jeg har arbejdet på, jeg tror lige, jeg sover. Nej, fordi vi skal bruge nogle mere af de der, så vi må godt få nogle phantoms til at komme. Kom så, kom, get some. Hernede har jeg lavet en lille simpel, hvad hedder de her, sugarcane farm. Og den er meget simpel. Du har en observer der finder ud af, når sugarcane vokser op til 3 høj, så sender den redstone signal ud til den blok her, som aktiverer den der redstone. Og så bliver den der piston, den bliver skubbet ud, og så samler den sugarcane op. Og så har jeg en kasse her med en af de her enderhoppers på, som samler alting op. Det vil sige, jeg behøver ikke samle det på nogen måde. De bliver bare suget ind i den her kasse, og I kan se, jeg har allerede 2 stakker, og det er ikke længe siden, jeg byggede den. Så den står bare herude og hygger, og den tigger en gang imellem, og så får jeg noget sugarcane. Det er rigtig fedt. Så slipper jeg for at løbe derover og høste det der manuelt. Ja, okay. Det var lige det, jeg havde lavet siden sidst. Jeg vil vise jer. Lad os lige se, hvad vi ellers skal finde på i dag. Jeg skal være om 2 sekunder. Jeg er på vej ned til den der dungeon, vi kiggede på. Dungeon crawl, dungeon... Hallo? Tak. Det var mange, du skulle bruge lige ved. Nej, den der, sådan. Og så kommer jeg forbi alle de her hunde her, og tænker, du kan lige prøve at tage dem med, selvom de overlever. Det er ikke sikkert, de gør det. Det gør de sjældent, når jeg har hunde. Der er en mere. Men det kan være, at vi kan få dem til at vente udenfor. Det vil måske være meget godt. Men jeg er på vej ned til den dungeon hernede. Lad os se, vi er lige her. Og det er derovre, hvor vi er nede og tjekke de første 2 levels. Men nu har vi lidt bedre grej, vi har bedre udstyr hernede og meget bedre armor. Så nu vil jeg lige prøve at løbe derned og se, om vi kan måske klare niveau 3. Jeg ved ikke, hvor mange niveauer der er. Det plejer at være 4. De er meget baseret på roguelike dungeons, har lagt mærke til. Så jeg håber, jeg finder en enderman spawner dernede. Det vil være rigtig fedt, fordi det er virkelig svært at skaffe enderpearls. Men jeg løber lige derned, og så går vi i gang, når jeg kommer ned på level 3, hvis jeg kan finde derned igen. Så fandt jeg endelig nedgangen her til level 3. Lad os prøve at gå ned og se, om det er... Hallo? Om det er anderledes. Det er i hvert fald er det anderledes ud hernede. Det hele, det er mossy over det hele. Hallo? Og jeg har taget en af de her waystones med. Jeg lavede en ekstra. Så kan vi sætte den her, og så kan vi kalde den... Dungeon 2. Fordi det er et flot navn. Så kan jeg nemlig komme hjem igen. Så lad os prøve at gå ind og kigge. Jeg har også taget nogle af de her poser med. Jeg har allerede fundet 2 spawner, en skelet og en zombie. Lad os se, om det er sværere her, om der kommer nogle nye mobs.
eller om det er de samme som sidste gang. Men jeg kan godt lide de her dungeon crawling her. Jeg glæder mig faktisk også til Minecraft Dungeons kommer. Jeg ved ikke, om I har fulgt med i det, men de er vist ved at komme så langt, at folk er begyndt at beta-teste nu. Det er closed beta. Det vil sige, at nogle få har fået adgang til det. Og så når de har været i closed beta et stykke tid, så går jeg ud fra, at det kommer i enten i åben beta, eller så udgiver det det. Så det glæder jeg mig til. Kan jeg ikke få lov til at komme ind her og sætte nogle fakler? Åh, der er lige så ud, som om der er en fælde der. Der var i hvert fald hul i jorden. Okay, hej. De har bedre armor sat ud til. Jeg skal passe på her, der er grus over det hele. Grus, det er godt at lave fælder med. Åh, lad nu være. Jeg er ikke til at være hernede med alle jer. Hvordan ramte jeg ikke den? Nå, han har thorns, det der for. Nå, der står en derhen også. Hold op. Hvad er gemt der? Sådan. Mhm. Hej med jer. Er der nu? Der er også nogen derhen, selvfølgelig. Så jeg synes, som om det er lidt mere intens nu, hernede på level 3. Det er... lag spike. Det er også okay. Jeg kan godt lide, når det er svært. Det kan jeg i hvert fald godt. Løb ind. Sæt fakler. Løb ud igen. Så må jeg kigge på, hvad for nogle spawnere der er. Der kom en... Kan jeg jo godt tænke nogle flere creeper-spawnere også. Jeg tager igen. Ikke... Jeg vil ikke have de der æderkoppe-spawnere. Jeg spurgte jer, om der var nogen af jer, der kendte en god æderkoppe-farm, men jeg har ikke, der er ikke nogen, der har skrevet om det, så jeg ved ikke, om det er overhovedet noget, der kan den laves. Det er det sikkert, men jeg er bare ikke klog nok til det. Hvad er det her? Det er skeletter. Hvem skyder? Lad os lige tage den her. Og putte den i posen. Skelet-spawner. Super. Og vi kan også lige lægge noget af det her. Ej, det er skrammel. Det kan vi... Hvad er det herovre? Det er også skeletter. Fedt. Joink. I posen med dig. Sådan. Hvad er åbnet? Jeg åbnet den her. Enderpearl. Ja, tak. Det klør lige ved siden af mikrofonen. Det håber jeg, I kunne høre. Der er noget lapis, nogle ting. Der er name tag, vi gerne vil have. Og hvad med herover? Der er nogle af de der membrane. Dem kan vi godt tage. Okay. Put alt det her i posen. Lad være. Hvad bilder du dig ind? En ledet ting. Okay, hvor kom vi fra? Det var her, vi kom ind. Godt nok. Så løb vi herind. Det er også en skelet-spawner. Den tager vi også lige. Putter ind til de andre skelet. Så må vi gøre det sådan der. Se, hvad vi ellers har hernede. Det er husk, tror jeg. Dem mener. Jeg ved faktisk ikke engang stadig, om de hedder husk, eller hvad de hedder. Lapis. Og guld. TNT. Jeg skal tage det der. Hvorfor ikke? Jeg synes, jeg har hørt noget. Der er flere membranes. Der er det fedt. Så det der. Slime balls. Æg. Så kan jeg egentlig nok lige smide noget af det her fra mig, jeg ikke skal bruge. Dem der. Sådan. Fyld den der op. Og put de her ting herinde i. Okay, hvad med at se, hvad der er herovre? Yes! Det er så fedt at få enderpearls. Det er så svært at skaffe, indtil jeg kommer ind i Nether og får... eller at the end, og får lavet en farm derinde. Det lader ikke til, at der er så mange spawnere. Det er måske meget godt. Så er det der. Der er igen der, jeg vil have. Der er noget med jern. Inksack skal vi altid bruge. Jeg ved ikke, hvad det der er. Det tør jeg ikke drikke. Golden apples og name tags. Og fakkelpinden. Og de der, dem kan jeg også godt. Hov, hvad var det, jeg så? En sadel. Skal vi tage en sadel? Vi kan godt tage en sadel. Okay. Fordi, hvorfor ikke? Jeg ved ikke engang, om man kan. Kan jeg craft dem? Nej, jeg kan ikke craft dem. Jeg kan lave de her stirrups, så jeg kan mount any entity. Så jeg kan ride på hvad som helst, uden at have brug for en sadel. Det kunne måske være meget skal jeg prøve på et tidspunkt. Sådan. Lad os komme lidt videre her. Jeg kan stå her hele dagen, pille næse. Ja. De der potions, der de gør simpelthen så ondt. De der poison eller magic potions. Okay, hvor har vi ikke været henne? Det ser ud som det her henne, det er... ja, der skal vi ikke ned.
De er rigtig meget ligesom roguelike dungeons. Nej! Au! Åh, ikke ja. Kan vi komme ind og få sat nogle fakler herinde? Der var vist også et rum derhen, der var en fælde, som jeg aldrig nåede at komme ind i. Er det der? Æderkop, ligegyldigt. Zombie. Skal vi tage en zombiespawner? Hvor mange af dem har vi allerede? Det var æderkopperspawner, vi har en masse af. Vi har ikke zombiespawner rigtigt. Okay, det der er ligegyldigt. Undskyld. Hey, hvor kom du fra? Nej. Du. Hold du op. Han faldt ned fra loftet. Nå, det er sikkert en af de her steder, hvor man kan komme op. Der er et eller andet derinde. Lad os... Hvem? Slå ham med en bøf. Fantastisk med en bøf. Mhm. Det her så vi også sidste gang. Ja. Lad være med at panikke. Hold øje med liv. Der må være nogle flere af dem herinde. Så de bliver ved med at komme. Hold lige op. Det er godt, vi har gode armer. Oh. Hvor mange gange skal jeg myrde ham der? Der må være nogle flere herovre. Lad os lige spise, inden vi går videre. Ja. Her de er herinde. Løb væk! Kommer de nok efter mig? Kunne jeg forestille mig. Det var mig, der sagde pling før, og de skal ikke tjekke jeres telefon. Der sker simpelthen så meget... Man får så mange beskeder angående alt muligt med hensyn til alt det her virus, eller også der er i gang i øjeblikket. Så den bimler hele dagen. Alle folk, de opdaterer alle mulige grupper, og... Jeg ved ikke, om det er det samme for jer. Men, der kom en herinde fra på et tidspunkt. Er der noget herinde? Det kan være, det går derop til. Hvad med den her? Der er kul, vi kan tage. Dem her er altid rare. Vi kan tage den der, så kan vi komme af med noget af alt det her, vi ikke gider at have. Alle de der hoveder. Nå, nu er der ikke mere plads. Fint nok. Lad os prøve at gå op og se, om det har haft en effekt heroppe. Hvor er I henne? Små bastards. Nå, der var to der, åbenbart. Hov. Sådan. Bare sige, kom over og forgifte os igen. Og sætte en fakkel op. Okay, lad os se, om der er noget, vi vil have. Der er en plade der. Jeg ved ikke om... 13. Jeg tror ikke, den er... Jeg tror ikke, den er speciel. Eller svær at skaffe. Hvad har vi den her? Ja, tak. Sådan er det der. Efficiency 4, det er meget godt. Den der vil vi gerne have. Okay. Lad os se, hvad der er herovre. Der er noget spændende herinde. Diamant og flere fakler, det er godt. Vi kan tage nogle af de her pinde til at lave flere. Jeg tror ikke, der er mere der, vi vil have. Smid det der ind i. Og kom af med alt det der. Så. Hov, jeg glemte en bog. Okay, jeg er glad for, at jeg har fået lavet den her... den her taske her at gå rundt med. Det gør altså en forskel, at du kan have en masse med. Jeg kan også lave sådan noget, der hedder en portable ender chest, eller ender sack, som er en ender chest, du ikke skal stille. Det kan også være, at jeg skulle lave den på et tidspunkt. Hej. Skellybob. Skal vi lege? Jeg håber ikke... Ja, jeg skulle lige så sige, der er garanteret fælder her et eller andet sted. Lad os prøve at tage nogle blokke her. Hvad er der herude? Okay, der skal vi ikke nå. Og så tage den der væk. Bare så vi har nogle blokke at putte i de her huller her. Hold lige op, jeg snakker til folk på internettet. Det er enormt uhøfligt, det der. Du sådan kommer og blander dig midt i det hele.
Det må være en skelet, tænkte han der. Ja, tak. Joink. Og skelet. Det må være der ved siden af. Og lige kan lige putte de der ting ind i os. Så. Er der flere? Hvad er den der? Zombie. Jeg tror ikke, vi skal have flere zombie. Jeg tror creeper og skelet. Og så hvis der er en enderman hernede, det ville være fedt. Carrot and stick, det er ikke særlig nødvendigt. Ligegyldigt. Der er 13 igen. Så tager vi den ikke den der gang. Vi tager dem der. Brick. Fermented spider eye. Der er flere fakler. Og et name tag. Der er mere kul. Dem der. Vi kan tage de her. Fordi vi har det i forvejen i vores pose, så fylder det ikke mere. Sådan. Er det der J? Er vi ved at have det hele? Hvor er vi henne? Vi er der. Så tror vi skal op. To sekunder, det banker på min dør. Sådan. Det var bare lige min kone, der stak hovedet ind for at sige hej. Og at hun går ud og arbejder på vores altan. Nu har vi to de der. Hvor har vi ikke været? Jeg synes, jeg så det på kortet. Heroppe og til venstre, tror jeg. Nu vil hunden sikkert ud til hende. Den ligger gerne herinde med mig. Vi har ikke været herinde. Eller her. Det er her, hvor der er... Ja, var det ikke dem her deroppe? Jo. Guld, jern. Hvad er det? Nope. Den tager vi ikke. Jeg ved ikke, hvad det er. Vi kan tage det der. Okay. Jeg ved ikke. Jeg håber ikke, jeg misser noget oplagt her. Smite. Der er ikke noget af det her, jeg vil have. Glowstone Extract. Der er ikke nogen recipe for den. Nej. Vi tager ikke... Skal ikke drikke skumle potions, du ikke ved, hvad der er i. Æderkop. Mere æderkop. Okay, jeg så, der var en dør derhen. Nu går vi lige hen og kigger på. Æderkop. Æderkop. Okay. Og en case der. Tag dem der, dem der. Og dem der. Det var da dejligt. Så skal jeg ikke have de der skrigehoveder til at flyve rundt og jage dem. Hvad er det, vi havde herinde? Der er smokers, furnaces, en kiste med ingenting i. Er der virkelig, er der noget bag ved dem her? Nej. Okay, det var bare et køkken til alle monsterne åbenbart. Monsterkøkken. Hey. Den så har puttet sig op under loftet. Mere guld. Og... Jo, jeg ved ikke rigtigt, hvad jeg skal bruge dem til. Det er bare sådan nogle ting, normalt er svære at finde. Kender I det? Så er det sådan, den er svær at finde. Den tager jeg, når jeg ser den. Og sådan, at jeg overhovedet ikke skal bruge den til noget. Jeg ved ikke, det er ikke, hvad jeg er den eneste, der har det sådan. Så. Masser af huller i gulvet her. Okay. Er det her? Det kan være, det her det er nedgangen til næste niveau. Der er mange dernede. Au. Det er en underlig piv-lyd. Det er den en stray, det der, er det ikke? Er det ikke det, det hedder? Dem der kommer i... I ørkenen, eller er det husk, der kommer i ørkenen? Ja, jeg kan ikke huske det. Det var sådan lidt en... det var lidt en weird, et weird træk fra Mojang, at de bare laver nye udgaver af eksisterende mobs. Altså bare tage et skelet og give et nyt tøj på, og så er det det. I stedet for, at de rent faktisk lavede en ny mob. Nu har jeg lige set, at der kommer en ny mob i Nether. Sådan en eller anden strider, eller hvad den hedder, der har været rundt i lavaen. Jeg synes ikke, den er særlig pæn, dog. Okay, det var et skelet spawner. Jeg synes, modellen til den mob er ikke særlig pæn.
Så det kan være, jeg håber det er bare en placeholder, det kan være de laver den pænere senere. Ellers så synes jeg normalt, når de laver nye mobs, så plejer de at være okay. Det er edderkopper. Hvad er det? Jeg tror det er de der husks der. Det kan være vi skal tage en af dem. Hvad er de dropper? De dropper pile. Sådan nogle specielle pile, der er forgiftet eller sådan noget. En anden ting, jeg synes, der er lidt underligt, jeg ved ikke, om jeg har snakket om det før. Jeg synes, det er underligt, at de ændrer en mob, der har været i spillet i 9 år, altså Zombie Pigman. At de ændrer den. Det har jeg ikke forstået. Nu er folk vant til at sige, at Zombie Pigman har gjort det i 8-9 år, og så ændrer de den. Det synes jeg ikke er okay. Det var en husk, det her. Den dropper pile. Okay, så lad os putte en pil nedenunder den, måske. Fordi, hvorfor ikke? Okay, og så os komme lidt videre. Jeg tror, vi snart er ved at være færdige. Jo. Vi står der. Der er en gang hen der. Der er lidt mørkt lige der. Og nedgangen, den var derhen, var det? Jeg tror, det var. Den var derhen. Jeg tror lige, vi løber tilbage og se, om det var nedgangen. Bare så jeg ved, hvor den er henne. Ja, det er det. Okay. Okay, bare lige et notat til mig selv. Trapper ned. Jeg ved ikke, jeg skriver altid på engelsk i de her spil. Jeg ved ikke hvorfor. Men da jeg skriver til andre. Nej, så skriver jeg også på engelsk. Jeg ved ikke. Det er vaner, vi tillægger os. Hvor var det, der var mørke stadigvæk? Det er ned her. Og så var det her et eller andet sted. Gå lige væk fra den kant der. Ja. Jeg tror, jeg skal tilbage den anden vej rundt. Måske er det herinde. Hvor var det derhenne? Det er ikke sikkert, at vi overhovedet kan skulle komme ned her. Jeg synes, man er en gang her, hvis I kigger på kortet. Jeg står der og kigger ned af, der har altid sydsynlæden en gang her. Hallo? Det kan være, det er ovenover. Ja, hvem ved? Måske. Godt. Nu ved vi i hvert fald, hvordan vi kommer ned til level 4. Så tror jeg, jeg vil smutte hjem nu. Og så vil jeg lige vise jer et nyt item, jeg har lavet. Hvor er den henne? Hvor er den henne? Der. En enderwing her. Skal vi prøve at se, den er rigtig fed. Lige vise recipe for den. Den er ikke svær at lave. Jeg venter guldfjer, og så igen en af de her. Med lidt magma cream og fire charger. Og det den gør, hvis man peger på den, så står der teleport to your personal spawn point. Du kan lave nogle flere af dem. Der er to af dem. Der er den her, den er billigere. Nej, det er den jeg har lavet. Den her enderwing. Den her billigere opskrift. Og den teleporterer dig til worldspawn. Det er ikke så nyttigt faktisk, men den her, den teleporterer mig hjem, så det jeg skal gøre, det er, at jeg skal kigge ned, og så skal jeg højreklikke. Og, tada! Så er vi hjemme. Sådan. Nu skal jeg så bare tømme min taske. Men det tror jeg, jeg vil gøre mellem nu og næste gang. Hvis I har lyst til at se, at vi klarer level 4, som jeg tror er endnu sværere, så må I lige skrive det i kommentarerne. Jeg ved ikke, om I synes, det er sjovt, at vi laver de her dungeon crawls, men jeg elsker det. Så hvis I gerne vil se det, så vil jeg gerne optage det til jer. Jeg smutter. Tak fordi du så med. Pas rigtig godt på dig selv og dem, du holder af. Hej hej.